God aften og velkommen. Problemet her er vel også, at lige meget hvad sort gør, så kan man ikke rigtig slå den her bonde, fordi... Ja, det her det er jo vundet for vildt. Ja, jeg tror muligvis, at du er en lille smule... bagud, Sune. Det bør jo være vundet for sort. Jeg fik den igen med skak. E6. Det må være irriterende. Go! F5-skak. F5-skak. Ronny slår G6 med. Han vil den her vej. Og. Nu faldt Mads lige i et billede. Selvom Jakob han fik den her chance, så tror jeg altså godt, at det stadig kunne være rigtig farligt. Altså Mads laver... Og nu er det slut. Ja. Det var remiser Mads, der slog til igen der med bare at tage bunden. Ej, hvorfor gik du til H7, Jakob? Men det er 5 sekunder tilbage for Mads. Det her, det er altså intens. Hvad er der, Mads? Hvad er der, Mads, med tårn H5? Tårn H5! Derfor så spiller Mads, og så springer E5, fordi han så det. Ja, men det var... Nej, nu er der Mads. Det er ikke H5. Ja. Der bliver... Der tager bare i hvert fald et grin fra Jakob. Der bliver overset et par matter. Kommer den nu? Nej, han finder den ikke. Jakob synes altså, det er sjovt. Men nu, hvis man slår, så kommer der en skak, der samler dronning op, og så bliver der givet op. Ja, okay, der hænger ikke en bunden her. Jeg skulle lige regne. Den havde et par beskyttere. Og der var også en mat. Det er godt, du er her, Sune. Du er skarp i dag. Ja, jeg ser de der med mat i en. Det er, jeg er med for at se det. Tak for mat. Ja, selv tak.